På anden pladsen, der har vi jo en stor dykker. Manden, som kører sikkerhed, sikkerhed og sikkerhed frem for alt. Han aspirerer til en afdød mand, en fransk mand, som sådan inviterede folk ned til det sydlige Frankrig, for der var aldrig bølger, der var aldrig dårlige vejr. Der var kun nogle små vinder og små krusninger, men det endte så jo med, at de blæste ind. Og så skulle vi da lige til Monaco og se Jacques Cousteaus museum. Det var fint, men hoppede i bilerne, kørt 250 km den ene vej. Okay, Monaco, Formel 1-løb Monaco, mange biler, ja. De kom så ind, fandt hinanden og kom ind på det her museum, og de skulle se Jacques Cousteau-udstillingen. Ja, Jacques Cousteau. Den var så bare lige flyttet til Paris for 7 år siden. Så på en anden plads, Claus Grøller. Så på en første plads, der har vi jo en, som startede i kødbranchen, og jeg slagter i Føtex og grav store huller. Nu om dagen. Nej, bare roligt. Bare roligt, Thomas, ikke dig. Nej. Førstepladsen, det er igen. Jeg ved ikke, hvad der sker oppe i Limfjorden. Jeg ved ikke, hvad der sker. De der hummer, det må være de nye guldfeber. Ja, man tager jo til Limfjorden og skal finde de her store, dejlige hummer. Man tager op i en lille båd til 3 mand, sejler lidt ud og hopper i. Ja, godt ved at båden driver lidt, men bruger en minus båd. Ja, men nogen kalder den træskoen. Men det her med at hoppe i, og så ikke lige kan se de andre. Og personkører. Sikkerhed, sikkerhed, sikkerhed. Den store dykker. Man glemmer så lige sin wing på sin flaske. Ups. Og det er så lige meget, man lykker tørdragt. Ja. Så kommer man jo lige pludselig op og ikke kan se de andre, og sådan går lidt panisk. Hvad gør man så? Så begynder man at svømme lidt og pusse sin dragt op. Den klemmer af helvede til, fordi man har ikke sit sikkerhedsudstyr med. Hvad gør man så? Ja, man har lige indkøbt nyt flybælte, man har indkøbt nyt fangstnet, og man har minimum 40 store hummer i nettet. Hvad gør man? Væk. Og så har lyttet for lyn om, at oppe i Limfjorden, der har de set Danmarks største svane. Der var i hvert fald stor, hvidt skum omkring den her dykker. Jeg tror faktisk, det er en stor svane, der er derovre. Og man råber og skriger til personen, men svanen stopper først, da man sejler direkte ind foran ham. Så på en stor, flot sikkerheds førsteplads, Schrøder, den lofter. Sådan er det, hvis man dykker. Så tillykke med det, kære formand. Så du får lige den der til at starte på. Jeg vil lige her. Hvordan? Det er avisen. Kig herover. Tag nu det billede. Ja. Og så er det mig en udsøgt fornøjelse. Ja, virkelig. Og den skal bæres ifølge regler. Igen. Ja. Det gælder også flyvstøderne, ikke? Ja, Det er det, man kalder dubjakket. Jeg tænkte på, har vi et nyt lod? nyt løg. Det er godt, han kan jo ikke komme med på en officiel dykkertur længere. Han smider med. Så har vi ikke lod med. Så må vi indføre en ny passus i reglerne, at erstatningsløg er 3 gange så stort. Du kan ikke holde din kæft. Jeg vil så sige, at det her flybælte, Det er nok det, der er blevet eftersøgt mest i den danske historie. Vi er ikke færdige endnu, jeg leder. Vi lå og trak karavan efter den 2 gange i 2 timer hver. Jeg havde landkending, da jeg droppede det. Men hvad jeg så, det var, at der ved siden af mig, mens jeg smed det, og da vi også lå og trak karavan, en stor sæl, der lå og kiggede på os frem og tilbage. Jeg er sikker på, at nettet, som var sat fast til blybælte, at de lå kidrede i kummerne. Og det kan sagen jo høre. Så er den taget fat i nettet og så slæbt afsted med
byballe. Ja. Det når vi tid. Det er nok en ting. Ham der. Det er du skal tænke længere over den der. Så siger vi. Ja, skal han vist ikke have mere at drikke. Det er fandme godt gået, Claus. Ja, det er jo. Den går over historien, den her. Vi synes, de der to, de var så grænne. Ja, det er dog. Han blev kælenavn. Du er ikke kommet over mig. The Lobster Drop. Hvad siger du? The Lobster Drop. Lige oven i det, hvis der er nogen, der skal nu lære af det her, som jeg gjorde. Da jeg smed blyballe, jeg kunne ikke få vejret. Og jeg trak vejret sindssygt ud af, så jeg ikke er masse på, så det kunne jeg ikke lige... jeg kunne godt have taget den af, men tænkte, hvad helvede det var galt. Jeg kom ud og sejle på skibet, jeg kunne stadigvæk ikke få vejret. Så viste det sig, at I færdig med at spise, at jeg havde fået spoleorm. Lækkert. Spoleormen, den har den evne, at man indtager det, og så gennem mad, hvor der er menneskelig afføring på, eller der har med jord på, og så kommer de ind, og de klækkes ind i maven, og så lægger de æg, og de bliver voksne, de kravler op. De hoster man op i munden. Så i munden, så sluger man dem igen, så går de ned i lungerne. Lækkert. Nej, de er kommet indenfra, ud fra blodbanerne. De har sprunget alveolerne. De springer alveolerne og kravler ud i lungen, og så hoster man dem op. Så min årsag til, at jeg ikke kunne få vejret, det var, at alle de små her larver, de havde sprængt en stor del af alveolerne. Det bør du kysse på kronen i øjeblikket, hva'? Nej, det er noget siden. Behandlingen er rigtig hurtigt. Jeg tror, du kysser det forkert sted. Yes! Så man får lidt af chok. Det der der, hvor der var, der kom også.